Hej, og velkommen til Fetalicious Makeup Tips. Jeg er blevet spurgt om, hvad gør man, hvis man har lidt tunge øjenlåg? Og så tænker jeg bare, yes, I will show you. Og jeg tænker sådan, at det her, det kan alle bruge, de her tips kan alle bruge. Og det vil være sådan en helt klassisk, fuldstændig ned på jorden hverdags makeup. Men jeg tænker selvfølgelig, hvis man har lidt tunge øjenlåg, så kunne man måske også have en tendens til, at øjenskyggerne fedter lidt på en. Det er der i hvert fald mange, der har. Og det behøves man ikke at have, bare fordi man har tunge øjenlåg. Og hvis man ikke har tunge øjenlåg, kan øjenskygge også godt fedte på en. Men en god ting at bruge din base, primer. Jeg har nogle forskellige. Jeg har blandt andet denne her, Too Faced. Den hedder Shadow Insurance. Den er helt klar gennemsigtig, der er ikke noget farve i den. Jeg har også min Paint Pot her i Soft Ochre. Den er sådan svagt hudfarvet, som man kan kalde den det. Og den kan jeg egentlig meget godt lide, fordi jeg har en meget mørk pigmentering på mine øjenlåg. Så den her vil jeg bruge. Og jeg bruger den bare med en ringfinger. Og putter en lille smule på. Der skal faktisk ikke voldsomt meget på. Men det den her gør, det har jeg fortalt før. Det er simpelthen, at den sørger for, at øjenskyggerne ikke fitter. Så er den på plads. Så er det, vi skal til at putte lidt øjenskygge på. Og nu vil jeg putte en lys øjenskygge på mit øjenlåg. Den ser sådan her ud. Rimelig stille og roligt, bare sådan hudfarvet. Og den vil jeg putte på med en flad pensel. Jeg kan godt lide at bruge en flad pensel til at pakke øjenskygge på øjenlågene. For ligesom at få lidt mere farve frem. Trykker jeg det nærmest på. Ens bedste ven, hvis man har lidt tunge øjenlåg, det er en rigtig god pensel til globelinjen. Det er en nummer 217, og den har MAC lavet. Grunden til, at jeg godt kan lide denne her, det er fordi, den er fluffy. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Den er fyldig, men den er stadigvæk ret fast. Og sådan en pensel som denne her hjælper både med at påføre farve, og simpelthen også tone det lige med det samme. Først tager jeg min lyse øjenskygge, og blender den faktisk lidt all over. Faktisk hele vejen op til øjenbrynet. Nu vil jeg tage sådan en lys en. Den her hedder Omega. Med den samme pensel. Og nu kommer det her trick, som jeg synes er fantastisk. Det er meget enkelt. Det du simpelthen bare gør, det er, at du kigger selv ind i spejlet. Og så kigger man, hvorhen har jeg noget af det her tyngde. Jeg har ikke voldsomt tunge øjenlåg, men jeg har sådan lige lidt. De er ikke sådan helt spændstige, som da jeg var 16. Og man skal jo lægge lidt den her skygge i globelinjen. Så jeg lægger den lige her. Nærmest på min fold, eller hvad skal man sige. Så, og jeg har ikke noget med at løfte øjenbryn, og ikke noget med at gøre sådan her. Og alt sådan noget halløj, fordi man går ikke rundt sådan her til daglig eller sådan her. Du skal have helt afslappet øjnene, bryn og øjenlåg, fordi så kan du få lagt den her skygge lige præcis der, hvor den gør sin gavn. Og når man går ind og bruger en lidt mørkere skygge på en fold for eksempel, det er simpelthen godt, at jeg skubber den lidt væk, fordi jeg kreerer en skygge. Og en anden god måde, man kan sige på, det er, at man skal ligesom kunne se, den skal lige titte op. Farven skal altså lige kunne titte op herover øjenlåget. Man kan ligesom mærke, at man kan sådan stikke den ind. Der er ligesom sådan en lille rum til den her. Og så kører jeg bare sådan forsigtigt frem og tilbage. Så jeg får lagt noget brun øjenskygge på min fold. Og så kører jeg lidt i cirkelbevægelser herude. Og det kan godt være, at effekten er lidt svær at se. Så jeg går faktisk ind med en lidt mørkere en her. Den her, den hedder Charcoal Brown. Og når jeg dypper min pensel i, det er ikke noget med at fyre rundt og sådan noget. Jeg dypper bare lige spidsen. Fordi hvis der kun er farve på spidsen, så er alle de andre hår rundt om spidsen. Det hjælper simpelthen med at tone alt det her øjenskygge ud. Så alt arbejdet bliver simpelthen gjort fra mig. For mig, ikke fra mig. For mig. Nu tror jeg, det bliver lidt tydeligere. Og når man lægger mørkere farver på ansigtet, så vil det sådan simpelthen ligesom skrumpe ind eller trække sig sådan tilbage. Og lyse farver vil føre ting frem, hive dem sådan frem. Så det jeg egentlig gør, det er simpelthen, at jeg gemmer min fold med at kamuflere den med en skygge. Og så samtidig bringer mit øjenlåg frem, så det står mere frem. Så du får en meget mere sådan markeret globelinje. Og man kan godt gå ind og bruge noget, der skinner. Og her vil jeg bare sige, hvis du har tunge øjenlåg, så hold det kun lige her, det der skinner. Fordi hvis du begynder at lægge noget mørkt på her, men som skinner, så får du faktisk tiltrukket en masse opmærksomhed på din, på det lidt tungere afdelinger af øjenlåget. Fordi det vil reflektere lyset, og så ser det faktisk tungere ud, end det gør, hvis du bruger mat. Så det er ret basic. Kig direkte ind i spejlet. Her en god fast pensel. Den skal ikke være for fyldig. Jeg synes, det er vigtigt at have en, der har sådan en lille smule runding. Det vil sige, at den går sådan svagt ud i sådan en lille smule tulipanform. Og det betyder simpelthen, at de hår, der er længst på den her pensel, de sidder lige i midten. Og det er dem, der samler farven op. Så alle de andre hår rundt om midten er kortere. Og det er så alle de farver, der sidder rundt om midten, der hjælper med at blande og tone den farve, jeg har samlet op på midten af pelsen.
Og fordi den ikke er super blød, så holder den sin form, mens den toner og blender for en. Jeg har rigtig mange, der ser den her pensel og siger, ej, den kan slet ikke, den er alt for stor. Og jeg kan godt forstå det, hvis man ikke er vant til at bruge pensler. Det virker sådan lidt voldsomt, men jeg vil helt ærligt, det er din bedste ven. Og hvis du ikke lige gider at bruge penge på den her, hvilket jeg egentlig synes, at man burde, fordi så dyr den faktisk slet ikke. Den koster 185. For nogen tror jeg, der tænker, hvorfor fanden skal man bruge 185 på en øjenskygpensel? Det skal man, fordi at den kan holde i 10 år, hvis du passer godt på den. Nå, men det jeg så har gjort nu har jeg simpelthen markeret mine globelinjer. Og så en anden god ting, det er, at farven herude, meget god lille hjælperegel, der er, hvis man ligesom forestiller sig, at man tager sin våde kant her, og man har sådan en linje, der bare fortsætter. Så prøv at tænke på, at der skal ikke for meget mørk farve ned under den linje. For det kan altså lige trække lidt ned, så vi ligesom giver det hele lidt løft, ved ikke at få for meget mørk farve ned under den imaginære linje, vi har i ansigtet. Det jeg så gør nu, det er simpelthen, at jeg tørrer lige penslen af, så der ikke er så meget mere brun øjenskygge på den. Sådan der. Og så bruger jeg den mere eller mindre ren. Ikke oven på det, jeg lige har lagt, men ligesom i kanten mellem den brune, jeg har lagt, og den lyse øjenskygge, som ligger heroppe. Sådan så de to bliver blendet sammen og tonet sammen. Jeg har faktisk brugt to brune. Jeg har brugt en lysebrun og en mørkere brun. Og den lysebrune, jeg startede med, hjælper mig simpelthen med, at denne her lidt mørkebrun, at kontrasten ikke er så stor mellem min lyse øjenskygge og min mørke øjenskygge. Så der er ligesom en mellemvej, eller hvad skal man sige. Og jeg vil faktisk tage en lille smule mere den lysebrune. Ikke den helt lyse, men den der ligger imellem den lyse og den mørke øjenskygge. Og bruge den bare lige på området mellem de to, så man ligesom toner det sammen. Sådan så der ikke er en kant, hvis man kan sige det sådan. Det man så kan gøre, hvis man lige vil have lidt ekstra spil, så kan man gå ind med en øjenskygge, som er lys, cremet, hudfarvet, med en lille smule shine i. Og der vil jeg simpelthen lige tage den på en anden pensel. Den her er meget mere flad. Jeg vil bare lægge en lille smule ind i øjenkrogen her. Denne her opfanger lyset, fordi den skinner. Så jeg får lidt lys ind i øjenkrogen. Hold op, den skinner meget. Så den lige lidt ud. Men det er også ligesom fra, for man ligesom kan se det. Jeg har valgt en, der skinner lidt meget. Og så kan man lægge en lille smule lige her midt på. Og det jeg gør, ved kun lige at placere det her midt på, det er simpelthen, jeg leger lidt med formerne på øjet. Så det trækker den her del af øjet endnu mere frem. Jeg tager lige lidt mere. Ganske lidt her op under øjenbrynene. Og så bare lige for at færdiggøre mit øjenskyggeluk, så vil jeg tage min øjenbryn på og min mascara på. Og til øjenbryn bruger jeg altid sådan en skrå pensel og bare en brun øjenskygge. Så dermed laver jeg lige en lyn hurtigt. Nogle gange, når man får sin øjenbryn på uden mascara, så kan man se sådan helt grim ud. Hvis man igen har en tendens til at oliere lidt, så kan det godt betale sig at prøve at bruge en vandfast, for det holder altså lidt bedre på, hvis man fedter meget om sin øjenlåg. Så jeg bare ganske lidt mascara på. Og den her mascara, jeg bruger nu, den hedder False Lashes Extreme Black. Meget leks mascara fra MAC. Det vil sige, at det er en naturlig mascara, som giver både volumen og længde, men ikke sådan overdrevet vildt voldsomt sindssygt dramatisk. Man kan godt bygge meget op med den. Nå, så bare lige for at afslutte mit make-up look, så tager jeg en lille smule blush på. Og den, jeg tager på, hedder Buff. Svagt lyserød. En lille smule blush, og jeg kan også godt lide lidt highlighter. Og den, jeg bruger i dag, er min Soft & Gentle. Og Soft & Gentle, den ser sådan her ud. En Mineralized Skin Finish på MAC. Og en highlighter er jo noget, der skinner lidt. Så når jeg putter den her på mine kindben, så ser det jo bare ud, som om jeg har kæmpe store kindben. Og det kan jeg godt lide. Og så lige til at slutte af med sådan en dejlig look her. Så kan man lige tage sit yndlingslipgloss. Den her, det er bare sådan en meget, meget fin. Lidt rosa, lidt gennemsigtig. Den hedder On a Holiday. Det er en plush glass fra MAC. Den har noget lime og noget lakridsrodsekstrakt, som gør, at den prikker lidt i læberne og gør dem større. Nå, men det var tung øjenlåg. Meget enkel hverdagslook fra Fætter Lisi. Jeg håber, at I kan bruge det til noget. Og kan I bare have det rigtig dejligt. Vi ses. Hej. Nej, den gik i stykker. Ej, hvor uplanlagt, mand. Ribena. Mm.